Hulk! Nej, det håller inte det. Jo, det gör. Jag kan se. Det håller. Nå, okay, jamen så lapper vi bagefter. Det er vildt. Jeg tror ikke, du kender ret mange, der er så nørdede som jeg er. Nej, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, nå, så. Skal du lige have en sådan en stor volume. Jeg kan lige, hvordan du bare bliver mere ironisk, jo ved jeg det går.